Halløj derude, og velkommen til Far Cry 3, som nok er en af de mest fantastiske spil, jeg har spillet nogensinde i hele min gaming-tid. Det spil, det er fuldstændig fantastisk. Grafikken er bare top. Combat mode er også fantastisk. Det eneste, der er sådan lidt dårligt ved det, er sådan lidt multiplayer. Fordi det er ikke sådan open world, som det her der er. Og det er der ikke så mange spil, der er, men jeg håbede lidt på, at Far Cry 3 vil være det. Men jeg har ikke gennemført spillet, for at være helt ærlig. Slutningen, den blev ødelagt for mig, da jeg så den med en fejltagelse, hvilket jeg blev ret pissed over. Så jeg har ikke rigtig haft lyst til at spille slutningen. Men det er helt klart et rigtig sjovt spil at bare køre rundt i, og så bare mess with. Fordi det er bare fantastisk. Det eneste, der er sådan lidt dårligt ved det, det er fucking dyrene i vandet. Og det er ikke fordi, at de er dårligt lavet, det er ikke fordi, det gør dårlige ting og sådan noget. Men når det kommer ned i vandet, og et dyr angriber dig, så vil det skræmme alt livet ud af dig, fordi det er fucking scary. Altså helt seriøst. Altså en af de første missioner, uden at sige for meget, det er, skal man finde nogle blomster eller et eller andet, hvor så man er nede i vandet, og så tænker jeg bare, fint nok, det lyder da meget hyggeligt. Så jeg tænkte bare, okay, lad os gå ned i det vand der. Og så blev jeg fucking angrebet af en krokodille. Det var godt nok ikke det sjoveste, jeg har oplevet i hele mit liv. Puha. Men jeg vil ikke rigtig lave så meget andet i Far Cry 3 i dag, end bare vise jer, hvad det er. Og vi vil skyde, måske erobre nogle baser. Fordi, må jeg lige prøve at kigge på kortet her. Hvor det er rødt hen. Ja, det var helt klart rødt herovre. Jeg er her. I kan også se dyrene på kortet, forresten. Det lagde jeg så ikke mærke til i første gang jeg spillede det. Så man kan fx se, der er hajer herude. Jeg ved ikke, råd til at gå ud. De der, de er også fucking scary. De er helt vildt klamme at se på. Jeg håber aldrig, de dukker op igen. Det sjoveste, jeg nok har oplevet, det er sgu nok at jage dyrene her, som en hjort eller grise. Ulven ikke så meget, de kan bare holde sig væk for helt ærligt, men når man jager sådan en hel masse, så får man også opgraderinger til sine tasker og et nyt ammunitionsbælte og armor og mere plads til pistoler og andre våben, og det er bare rigtig godt lavet. Det er så fantastisk, at de har udnyttet de ting. De små detaljer i det her spil, det er bare fantastisk. Det undrer mig faktisk også over, at man kunne flyve i det her spil, fordi jeg havde ikke regnet med, at man kunne flyve. Nu er det sådan, ikke sådan helt flyve, men sådan svæve, hvis det giver bedre mening for dig. Svæve lidt med en eller anden svæveting. Jeg tror faktisk også, der er ingen anden, for at være helt ærlig. Var der ingen bil der? Kom, stop. Kom on. Hvad fuck? Hvor er den deroppe? Så kører vi da bare deroppe. Men det eneste, der er lidt irriterende ved det her spil, det er, når de der røde personer, der kommer, jeg ikke kan huske, hvad det hedder, kommer ud og så bare ødelægger ødelægger alt det sjovt, man har, fordi det er sgu ikke lige det fedeste. Jeg kan ikke huske, hvordan man skifter våben egentlig. Hvordan er det nu, det gør? Er det ikke noget, man skal holde et eller andet inde? Shit. Ja! Jeez! Hvordan fik jeg... Nå, sådan. Og sådan er. Jo. Og så der var slanger. Nej, pis. Fuck. Crap. Tak for det. Låner lige din bil her. Nej, jeg skulle sgu lige op i det tårn, der er det sandt. Er der ikke en stige? Det plejer at være en stige, eller skal man kravle på en eller anden mærkelig måde? Eller hvad? Hvordan? Måske har jeg været oppe i tårnet. Skulle der gerne være en stige her? Er det bare... Nå! Så vi skal kravle derover fra, altså derover. Shit. Got it.
Ah. Ah. Okay. Det der også er pænt skært i, det er, at de her ting er, fordi de rustner helt vildt. Hvem kører der noget? Pis. Hvor klatrer op, Janne? Klatrer op af! Der. Fordi hvis man falder ned, så er man bare done. Man er død, man kan ikke gøre noget. Bare man falder en lille smule, så er man bare done. Ja? Hvor? Jamen så går der tilbage. No! Ja. Jeg skal bare aktivere det forbandede tårn der. Hvad sker der? Der er en, der har en bazooka eller et eller andet. Jeg skal bare aktivere det tårn der, så jeg kan komme væk herfra. Okay, hvor er det henne? Hvad er det? Hvordan gør man? Nå der. Shit. Jeg kan godt lide, at man bare kan tage sin kniv og så bare åbne en lås sådan uden videre. Jeg kan også godt lide, at de bare har forstand på, hvordan man gør det der. Det er ikke noget med, at vi har fået nogle lektioner og sådan noget. De ved bare, hvordan man saboterer eller tænder en satellit som den der. Nej. Det der stadig er meget awesome. Nej. Ammunition. Det var bare penge. Jo. Woo! Perfekt, så holder det en bil der. Can't see me. 6. Så det jeg synes vi skal gøre nu, det er at erobre de baser der. Så yes. Så lige på at kigge for filen den base, der den er henne. Her. Skal vi gå for den? Bugten. Vi går for bugten. Jeg vil også sige, at køreteknikken, den er også ret fantastisk. Det føles næsten som om man kører virkeligheden. Ikke fordi jeg ved, hvordan man kører virkeligheden. Hej. Men det føles realistisk, den måde, at man kan næsten se vinden suse forbi en. Jeg kan også gerne prøve at forestille jer for eksempel et GTA med first person shooter. Det vil i hvert fald være awesome. Shit, det vil jeg i hvert fald se frem til. Kør for satan. Fuck! No! Shit! No! Glem det sgu op af. Pis. Hold der. Hvis jeg heldig kan snakke den. Jeg fik ikke nogen. Okay, ramte jeg ikke? Okay, det kunne jeg faktisk godt se. Ham ramte jeg i hvert fald. Gotcha. Ikke om jeg kan skyde om bag den busk der. Nej, det kunne jeg ikke. Kom nu frem. De er venner. Var overlevede han det? Sådan er. Jeg kan ikke lide... Nej, så skulle han selvfølgelig bevæge sig. Gider godt at reload. Jeg har kun 5 skud. 5 skud tilbage til at ordne det her. Det skal nok gå dårligt. Hvad nu? Hvad skyder nu? No. Lad mig nu bare erobre den her base her. Godt det. Ham der han gemmer, så det gør ham der ikke så godt. Et skud tilbage. Han træder frem nu. 2! Okay.
kunne selvfølgelig man skifte ammunition helt. Pis. Ja tak! Det var godt nok en lidt dårlig start, men jeg fik da basen. Og det er stort set det Far Cry 3 det går ud på. At erobre baser og gennemføre missioner over hovedhistorien. Og så kan du selvfølgelig også spille samarbejde eller multiplayer sammen med dine venner. Men ja, altså jeg vil sige samarbejde, det bliver lidt kedeligt i længden, da det er bare de samme missioner om og om igen. Og det er som sagt heller ikke free roam, som der. Men ja, håber I fik et godt indblik af, hvad Far Cry 3 det var. Husk at like, del, kommentere, abonnere, og lad mig få at vide, hvad jeg skal spille næste gang, og hvis I gerne vil se mere Far Cry 3. Hej!